12 irriterende typer 3 Flexton i mærkevaretøj. Imran, har du set mit nye kluns? Det ser vel okay ud. Og ved du hvad jeg har givet for det? Næ, jeg er også lidt ligeglad. 32.000 kroner. Og kan du lide mine sko? De er fra Gucci. Ja, de er vel fine nok. Nå ja, jeg har forresten frokost med til os. Du! Det er lige det jeg har brug for, Simon. Hvad er du med? Jeg har Calvin Kleiner med. Det er ikke mad, Simon. Festaben som fejler. Livsnyderen. Hvis du siger, når du er morgenfrisk? Klokken er 4:15 i morgen. Dagen er ny og frisk, Simon. Ja, det kan godt være, at dagen er ny og frisk, men hvorfor er du så frisk? Jamen, jeg er lige kommet ind for en dejlig dukke, det er Mimos brønd. Det var helt fantastisk, Simon. Jeg siger det til dig. Naturen og skoven, altså det hele spillet bare. Jeg synes, det var rigtig godt. Har du dykket i en brønd? Ja, Simon. Fantastisk følelse. Du må prøve det. Altså, virkelig godt. Nej, jeg vil bare sove. Den går ikke, Simon. Du kan sove, når du er gammel. Og hvornår er det helt præcist? I hvert fald ikke nu, Simon. Kom nu. Vi skal gå hurtigt. Vi har ikke nogen ur på. Men vi har ikke så meget tid, for vi skal i biverløb i triathlon. Du er syg. Den evigt opmærksomhedskrævende. Jamen, jeg kan godt forstå det, altså. Jeg snakker i telefonen, Simon. Men jeg snakkede til dig først. Når du gjorde. Hvad siger du, Karen? App. Jamen, for sige, hvad? Ja, vi må udbrede lige om lidt, Simon. Men det er jo altid noget. Så har du fokus på mig, ikke? Du er en besønderlig lille mand, Simon. Jeg har meget ondt af dig. Farvel. Nej, ikke dig, Karen. Ham, som plager og trækker sig. Ej, det er ikke for at plage, Simon, men kan vi bare please? Kan vi skovtur? Please, mand. Det er voldkoldt udenfor. Jamen, kan du huske dengang med tante Søren, hvor vi tog afsted, og en GPS ikke virkede, og vi gik i mega lang tid, og vi så i sådan nogle mærkelige ting, i sådan nogle siloer, eller hvad det var? Jo, jeg... Og så drak vi sådan noget mærkeligt vand, som smagte jern. Jeg kan godt huske det, men altså, hvis vi gør det der, som du vil have nu, ikke? Det er vinter udenfor, så får jeg feber. Men Simon, for du kan popcorn! Selvom den er lidt støvet, men det er fint. Hvor længe siden er du har pakket den der, mand? En måned siden, men stadig, Simon. Jeg tænkte på det så længe. Altså, du kan gøre det mod mig. Jeg henter en nøgle med til den her silo. Okay, så lad os sige, hvis vi gør det nu, ikke? Så skal du heller ikke bale ud af det. Så gør vi det. 100%, bror. Du ved, jeg er 100% på til det. Så giv mig en knokke. Ej, det er simpelthen for koldt, Simon. Nej, nu bliver du her, fanden. Nej, jeg kan ikke mere, Simon. Vi gider ikke mere. Vi ses, ikke? Det er jo så det. Kom nu med det her, mand. Jeg klemte. Nu gider jeg ikke mere. Image skifteren. Du hører Imran, må jeg låne din eyeliner? Hvad skal du bruge den til? Ja, bror, jeg har fundet mit kald nu. Jeg er emo. Hvor fedt, mand. Det har jeg fandme respekt for, Simon. Men Imran? Hvad så, mand? Må jeg ikke låne dit skateboard? Hvorfor nu det, Simon? Jo, men jeg er sgu blevet punk nu. Emo-livet var for trist. Jo, du står i gang, bare tag det. Ah, fedt. Men Imran? Ja, hvad så? Ja, du ved ikke tilfældigvis, hvor jeg kan finde nogle nye poloer. Nu er det nok, Simon. Hvad bliver næste? Mumlachen. Hej, først og fremmest vil jeg gerne have noget storbrød til jer, og så vil jeg gerne have en lille smule nat til der. Noget nat? Nej, en brød prego. Nej, men også lidt lille smule smør i trumlen, ikke? Det tror jeg ikke, vi har. Kan jeg så få noget bøffen og noget gok? Gok? Ja. Mener du høring? Nej. Gok? Jeg forstår virkelig ikke det gok der. Ja. Ja. Nana. Nå, så er det der nøgenbrød, vi snakker om tidligere. Ja, det er god. Ja, præcis. Og til at drikke væk, er han spand maling. Det lyder som om, du sagde spand maling. Altså. Det sagde jeg også. Hvad mener du helt præcis? Giv mig min maling. Okay, maling. Okay, hvad smager light eller hvad? Koffeinfreaken. Nå Simon, vi sidder her i dag, fordi vi skal have styr på dit store problem. Og hvad er det for problem, psykolog Søren? Jo, når man kigger på pinden, Simon. Der er mange ting. Ja, giv det her! Du drikker for meget kaffe, Simon. Du har et problem. Er det et problem? Hvad? Kom nu. Lad os prøve noget andet. Prøv du at drikke det her glas vand her. Drik du det, så renser det din sjæl og din hud og... For helvede altså. Nu fordi der er noget tørre. Gør det. Pessimisten. Det her, det er det bedste aftensmad, jeg har fået meget længe. Ja, du burde nyde den. Tænk, hvor mange dyr, der døde for det her mad. Sådan er det, Imran, ikke? Det er forresten en fed trøje, du har på. Nå, mange tak, det er faktisk kajt. Nej, vent, Simon. Det er der mad af fattige mennesker uden adgang til rent drikkevand. Jeg burde selv ikke være glad for det, Simon. Jeg ved ikke, om du ved det, men du er en meget negativ menneske. Jeg føler det helt herovre. Jeg var realist, Simon. Jeg føler lidt.
den eneste måde at komme frem i den her verden, det er ved at være negativ. Altså ved at være en rigtig sur tomat. Selvom jeg kan lide tomater. Og de er ikke så gode for miljøet. Hvad mener du? Ja, nå, at tomater er ikke gode for miljøet, altså det tager vi en anden dag, Simon. Du forstår det alligevel ikke. Du er hvid og ikke vegan. Hvad fanden? Er det vegansk, det her? Vanden med kæresten. Simon, lad os have en fucking drejende aften. Sådan en helt vildt god en. Ej ja, lad os gøre det. Okay, lad os gøre det. Vi gør det nu. Det gør vi kan. Kom. Hele min aften, Simon. Jeg er du selv. Jeg er helt vildt, mand. Hvorfor har du taget din kæreste med? Hun har også lov til at være her. Altså, hun kan ikke lide at være lige hjemme. Jeg er hjemme lige. Nu skal vi tage den her. Ja. Nu skal vi til Bornholm, og det bliver hygge. Det er dig, og det er mig. Og så skal vi bare chill. Det bliver sygeste. Hygge. Og mig. Oh, jeg er også med. Hvorfor er hun med? Jamen altså, vores fisk døde i morges, Simon, og hun er meget deprimeret lige nu. Så er det blevet til at tage med. Det er lidt træls, ikke? Nej, det er, hun er sgu da meget sød. Hvad har du imod min kæreste? Ja, hvad har du egentlig imod mig, Simon? Det. Hva? Træningsfreaken. Simon, det bliver federe, det der. Du burde seriøst tage og tage til træning med mig. Du sagde tage og tage i samme sætning. Det burde du, Simon. Okay, for det første app. Træning er upraktisk. Hvorfor? Fordi det gør ondt i kroppen, og for at blive kæmpe stor, skal man blive ved med at træne. Ja. Ja, og det betyder, at jeg skal blive ved med at træne, så jeg kommer til at have permanent ondt i kroppen. Ja, det er sgu da lækkert, Simon. Det er upraktisk at ondt i kroppen hele tiden, det har jeg i forvejen. Nå, du er ude at træne måske? Ja, jeg træner mine følelser i mig. Det gør ondt. Herinde. Du burde træne, mand. Altså, det er vigtigt. Husk, folk de dømmer dig, hvis du ikke tager samme vægt som dem. Ja, du skulle jo håbe. Hvorfor tager du det kun så lidt i mig? Du er flipping weak. Hvad fanden bliver du rent, Simon? Jeg skulle sgu da træne op i lang tid i det her. Se selv. Træning mit liv, Simon. Jeg kan ikke leve uden. Det er fint, dog. Ham, som ikke må nævnes. Nå, hvor det var, du klar til at spise? Du skal ikke sige mit navn igen. Men det er det, du hedder jo. Du siger ikke mit navn igen, okay? Det er da voldt irriterende, mand. Altså, hvad sagde jeg lige til dig? Jeg sagde dit navn. Jo, det gjorde du faktisk. Der er forskel. Forskel på hvad? Ja, der er forskel på vold. Vold og hvad? Jeg er på vold og Voldemort. Jeg har sagt til dig flere gange, man kan tælle på en hånd. Du skal ikke sige mit navn, men alligevel sige mit navn. Hvorfor? Det er det, du hedder jo. Og hvem snakker du til? Dig! Og hvem er jeg? Ja, du er dig. Hvem er jeg i mig? Du er vold!